holde munden lukket. Jeg prøver lige på 1 kilometer nu. Udsigt det er ind over dalen der. Ja. Det mangler 7. Knap og nap. Det er ikke de 7 letteste. Der er 1,5-2 kilometer, der er hårdere, ikke? De 4-5 af dem, de er ikke. Ja. Nu må vi lige se, om vi kan komme over på cykelstien. Der er jo dobbeltrejse cykelsti i venstre side, der op langs vejen der. Vi kører det godt nok ikke på Garde Nielsen-fuld, men det er jo lige meget. Altså, det er jo helt, altså, der er ingen grund til, at vi ligger og provokerer bilisterne. Det er bare med, at de bliver provokeret. Ja.
i 6 meters højde. Og jeg tror, Så er det en graveltur. Der skal vi til venstre her igen. Ja. Og så kommer vi op ad nogle stejle der bare. Ja, de stejle der ude ved søen der. Nord for Sundsøen, ikke? Ja. Vi har gået dem nogle af dem. Ja, lige for det her. Golfbakken, det er simpelthen være sindssygt. Det vil kræve afspærringer. Martin, han har jo lavet en spardekop til næste tirsdag. Der skal vi se mig hvor mange hjælpere. Fordi det er heldigt, at han skrev lige for godt alligevel. Vi har 17 hjælpere, men det gør ikke noget at have den 18 også. Næste tirsdag. Den 20. Ja. Ja, det går jævnt op af her, ikke også? Ja. Og den hedder Møllebakken. Ja. Jeg har hørt nogle lokale kalde den en gang. Der er også den der Kongebakken nede i Svendborg. Ja. Og Galjebakken. Ja. Herude en gang. Dan kollegaen Dan. Der var sådan en Johnny-type, ikke også? Ja. Han var verdensmester. Han havde jo trænet nogle ganske få gange, og så kørte han 180 km sammen med nogle kolleger. Og han var selvfølgelig... Der kom en bil der, da de var halvvejs op der. Du ved, tværvejen på Galjebakken, ikke? Ja. Og han var ikke kommet ud af sine sko. Han var jo selvfølgelig væltet. Så da vi kom i mål, det var dengang vi stoppede inde på cykelbanen, ikke? Altså, han skældte og smalt ud. Men det lige kraftigt ikke noget at lave sådan en bakke til den der amatør. Lidt over 3 km, ja, så er vi hjemme nu. Så har vi da også taget de første 31 højdemeter af den her bakke. Det kan godt mærke. Ja. Er det ved at være det sidste? Ja, nu mangler vi kun op i skoven. Ja. Men det kender vi. Ja, men den her er faktisk en god bakke også, fordi den har det... Den jævnt. Ja, ja. 7%. Ja. Så får vi lige et fladt stykke her. Lidt længere på uret. Nej,
nok lige få den gemt, og så... Det kan du bare sende mig som en Ja. GPS-side. Ja. Hun holder lidt længere hen af skovvejen, skriver hun. Okay. Så lang tid tager det ikke. Der er 3 kilometer tilbage. 10 minutter. Vi skal jo bare lige hen, men vi skal ikke hen til kirken. Vi skal lige efter der, hvor bilen kører nu. Og så til højre, eller venstre mener jeg. Jeg håber også, at bilen har virket. Og hvis du synes, det er for hårdt, så tager jeg den. Fordi så lukker blodmøller, hun har så under sin skulder. Så det er så det, vi gør. Men den sidste kolde hernede til Faaborg, det er altså Sørens ansvar. Jeg sagde, den sidste krølle ned til Faaborg, det er Sørens idé. Ja. Jeg sad og legede med nogen, så var han lige hurtigere end mig. Og